Stemningen på det amerikanske marked har været lidt shaky over de seneste par dage, og vi ser både Nasdaq 100 og S&P 500 falde over det seneste stykke tid. Ser vi på Nasdaq, så falder det altså 2,21% de sidste 5 dage. Og så spørger man sig selv, hvad er det, der gør, at det her indeks det falder? Hvad er det, der gør det brede amerikanske marked det falder? Jo, det er det, jeg vil fortælle om i den her video. Ser vi på Nasdaq 100, jamen så er det, der fylder rigtig meget, det er jo Big Tech. Og det er især det, vi ser, der falder de her dage, efter nogle stemningsskift på markedet, som jeg vil komme ind på lige om lidt. Meta falder med næsten 4% de sidste 5 dage. Nvidia falder med 2,5, faktisk næsten 4 over siden 19. august. AMD falder 8,15, og Palantir falder 14,5%. Altså nogle ret heftige drops i kurserne. Så hvad er det egentlig, der skaber den her form for drop? Jo, udover det, så ser vi en artikel her, hvor der står, at Amazon og Apple, de faldt næsten 2 i går. Google, de faldt omkring 1%. Nvidia, de var helt nede omkring at tabe en del i går, men kom så op og var cirka i 0, efter at falde 3,5 tirsdag. AMD, de faldt også lidt mindre end 1%. Broadcom og Micron, de faldt også. Broadcom faldt 1%, Micron faldt hele 4%. CoreWeave faldt 1%, som er nede over 20% de sidste 5 dage. Og Palantir, de sank yderligere 1% i går, og er altså nu på en 6-dages losing streak. Så det vi ser her, hvis vi zoomer bare lidt ud, det er faktisk, at Big Tech, det falder de sidste par dage, men ser vi tilbage på over en måned, jamen så stiger det faktisk. Så hvis vi bare tager lige zoomer kameraet lidt ud, så ser vi faktisk en trend, som stadigvæk er opadgående. Meta, de stiger næsten 5% den sidste måned. Nvidia stiger 2,3, AMD stiger 5,2, og Palantir, de stiger 2,8 over den sidste måned. Så det her, det er altså noget, jeg vil kalde for en lille form for stemning i markedet, der er vendt, og vi ved jo, at det kan vende på ingen tid. For siden de her sidste 5 dage, så er der altså $1 trillion, der lige er blevet wiped væk på grund af de her AI bubble fears. Så det, jeg vil snakke om i den her video, det er, om der rent faktisk er en AI bubble. Lad os se på det. Det, der sker tirsdag, det er MIT, det her universitet, de går ud og kommer med en rapport på en undersøgelse, de har lavet, hvor de siger, at 95% af organisationer, de får ingen return på de store capex, altså penge, de skyder ind i det her AI. De får ikke noget ud af det. Og det skaber jo selvfølgelig en frygt i markedet for, okay, jamen er AI rent faktisk så godt, som vi rent faktisk tror, det er. Herudover så er Sam Altman, OpenAI's CEO, ude og sige følgende: When bubbles happen, smart people get overexcited about a kernel of the truth. Og derudover så siger han også, Are we in a phase where investors as a whole are overexcited about AI? My opinion is yes. Så han mener altså, at aktiekurserne, de måske er steget for meget over de sidste par år. Det er jo generelt også det, vi har set. Det, der har drevet markedets rationeringer og afkast sidste par år, det er jo helt klart Big Tech, som er steget fuldstændig vanvittigt. Så er AI måske ikke den her store katalysator, som vi egentlig bør se det være. Alligevel så siger han også, Is AI the most important thing to have in a very long time? My opinion is also yes. Så det kan godt være, at han måske ikke mener, at aktiekurserne bør stige så meget, som de har gjort, og som markedet har fået dem til at gøre, men han mener stadig, at det er noget af det mest vigtige, der er sket i den her tid. Dan Ives, han har noget at sige, We are still in the early days of the AI revolution, as the use cases are just starting to massively expand as more companies recognize the value creation and being driven by a handful of tech companies led by Nvidia. Så det han siger her, det er, at der er mange virksomheder, som først nu begynder at se de her muligheder, der er ved AI, og som jo også først nu er begyndt over det seneste par år at investere i det. De ser altså nogle nye muligheder, som jo ikke var tilgængelige før. Så det er jo klart, at måske indtil videre har vi måske ikke set de store outcome fra AI endnu, men det vil helt klart komme i fremtiden, for at være et modsvar til det, jeg lige fortalte før. Han siger også, the tech bull cycle will be well intact at least for another 2-3 years, given the trillions being spent on AI. Og det er jo også det, vi har set. Megacaps, de store tech-virksomheder, øger altså hele tiden deres capex, også mere end de havde forventet i starten af året, på at bruge flere og flere penge på den her AI-revolution. Det jeg tror, der sker lige nu, det er, vi ser de her 2 nyheder fra Sam Altman og MIT, der sår tvivl ved, om AI nu rent faktisk er så god en ting for markedet, og så god en ting for virksomhederne, som investorerne de tror. Jeg tror, at mange investorer, de har den
portefølje, der siger, at de er overvægt i tech-aktier. Det er jeg også selv ret hæftigt. Så jeg tror, at mange de tænker, nej, hvad nu hvis det her det rent faktisk ikke ender ud med at være så godt, som vi i starten havde håbet. Så kan de nu omlægge deres portefølje lidt, for at være ikke så overvægtet i tech. Og måske tager nogle mere value aktier i stedet for de her growth aktier, som tech jo i virkeligheden er. Vi ser også, at Fed de er forventet at cut rates her i september fra 4,25 til 4,5 ned med 25 basis points til omkring 4 til 4,25. Det er noget, som investorerne og Wall Street blev rigtig bullish på i sidste uge, og derfor steg markedet også en masse i sidste uge, for så at lide det her fald i den her uge. Blandt andet fordi, at nu man er i tvivl om, hvorvidt Fed de rent faktisk kommer til at cut rates. Rigtig mange er dog stadigvæk enige om, at det med stor sandsynlighed kommer til at ske, men hvad nu hvis det ikke gør? Og det er jo det, der hele tiden er med det marked her. Det er forventningerne bliver hele tiden priset ind i markedet, og det er altid, hvad nu hvis der rent faktisk har påvirkning på markedet. Når vi så rent faktisk kommer til det event, som markedet har opsat sig til, kan det rent faktisk godt ske, at der slet ikke kommer nogen movements, fordi jamen, det der blev forventet at ske, det er allerede priset ind, for netop fordi det var forventet. Det kan også være, at det er fordi, der er mange investorer, som nu tænker, okay, nu har vi hørt det her med AI, er måske en boble, derfor går vi ind og tager lidt profit, og måske gemmer lidt cash på sidelinjen, så vi har penge til at putte det ind igen, hvis nu markedet skulle til at falde. Så jeg tror også, det kan være et tegn på lidt profit taking, hvor man simpelthen sælger lige toppen af isbjerget, for lige at gemme lidt penge til, hvis man skal gå galt, eller bare have dækket sin initiale investering. Men alt det her på lang sigt, Fed der cutter rate, MIT der kommer ud med den her rapport, Sam Altman, det er alt sammen bare kortsigtet støj, som jeg ser det. Det er små nyheder, der har indflydelse på aktiekurserne og på stemningen, som det jo rent faktisk er. Det er jo stemningen, der har lavet det her aktiekursfald. Der er jo ikke sket noget som helst fundamentalt i virksomhederne, som skal kunne have ændret deres business models eller deres indtjening, noget som helst overhovedet. Så på lang sigt, så tror jeg slet ikke, det her der har nogen indflydelse på markedet overhovedet, eller de her virksomheder. Det vi rent faktisk har set i år, vi er jo næsten færdige med den her earnings season, det er Amazon, jamen de topper estimates $1,68 per share, hvor det var forventet 1,33. De topper også revenue med 1,67,7 milliarder, forventet mod 1,162. Deres net sales på AWS, det er også dog ikke så meget, som man har forventet, men det tror jeg, vi kommer til at se i de næste kvartaler. Microsoft, de stiger 9% på et earnings beat as well. Earnings per share var en del over det, der var forventet. Det samme var revenue, faktisk med hele næsten $3 milliarder. Meta, de stiger 10% på dagen, hvor de slår en beatings, og de raiser også deres outlook. AMD, de beater også earnings. Deres revenue er op over år. Palantir, jamen, de kommer over $1 milliard i omsætning, hvor de forventede, at de skulle lave 939 millioner. Og deres earnings per share er også bedre end forventet. Broadcom, de leverer også bedre earnings per share end forventet, og de slår også revenue. Alphabet, de raiser deres spending forecast, de vil til at bruge flere penge på AI, og de beater også earnings. Jeg tror, I kan se billedet her, jeg prøver at tegne for jer. Alt det her, jeg lige snakket om, det jeg mener er kortsigtet støj. Det jeg lige har vist jer, det er, at alle de her big tech virksomheder, de slår altså Wall Streets forventninger til deres earnings den her sæson. De gør det meget bedre, end hvad det rent faktisk var forventet af dem, men vi mangler stadigvæk en. Vi mangler det, jeg vil kalde kongen. Vi mangler Nvidia. Nvidia, de leverer regnskab den 27. august, altså i næste uge på onsdag. Noget, jeg ser rigtig meget frem til. Der er også rigtig mange investorer, der gør det her. Faktisk så tænker jeg, at hele markedet, de gør det her, fordi at de netop er det, jeg vil kalde for kongen af AI. Det er det, mange investorer bruger som pejlemærket for, om det rent faktisk går så godt, som vi havde forventet, det ville gøre. Når jeg kigger på alle de andre regnskaber for virksomhederne, så tænker jeg, okay, det kan næsten ikke være dårligere end forventet med Nvidia heller. Det er forventet, at de skal levere en revenue på $46 milliarder og en earnings per share på $1. Men der er nogen, der sågar siger, at de forventer $48 milliarder og en earnings per share på $1,06. Det her, det er altså for begge parametre en growth på 50% i forhold til sidste år. Altså fuldstændig vanvittige growth procenter,
men noget Nvidia har vist gang på gang over de sidste par år, at de sagtens kan levere. Derudover, så da de lavede deres Q1-resultater, så lavede de jo selvfølgelig også en outlook, en guidance, og her, der var det, at de sagde, at de ville lave 45 milliarder dollars, men det var altså, hvor de havde trukket Kina-salget fra, som jo blev stoppet i april på grund af de her strammede eksportregler fra det amerikanske government, i den her H20-chip, som de ikke længere måtte sælge til Kina. Så der har de altså trukket de her 8 milliarder dollars ud af deres guidance. Den er altså ikke med i de 45 milliarder her. Det her, det er jo en dårligere version, som de har leveret til Kina. Og det var jo det, de sagde i april, at de ikke måtte sælge mere. Det tabte de 2,5 milliarder på i Q1, og i den 16. juli, der var det så, de genoptog salget, fordi at de jo blev enige med Trump og den regering der, at de skulle levere 15% af deres indtjening, eller ikke indtjening, deres salg til regeringen og USA. En aftale, som jeg synes er lidt sketchy. Jeg ved ikke, om den rent faktisk er lovlig. Det tror jeg ikke rigtigt, at nogen, der har fundet ud af endnu. Men det tænker vi kommer til at se på den lidt længere bane, om der rent faktisk kommer til at ske noget andet på den front. Men som det ser ud nu, der må de godt sælge deres H20-chips, og det gjorde de jo i slutningen midt i juli. Så det vil sige, at de har stadigvæk fået en lille smule ud af julisalget til Kina. Det kan måske gå ind og have en positiv faktor, faktisk, på deres regnskab nu her, og også på deres guidance, tænker jeg. Men det er ikke det eneste, for de er også ved at lave en dårligere version af deres Blackwell-chip, nemlig den, der hedder B30A. Trump han sagde nemlig sidste uge, at han gerne måske ville lave en aftale med Nvidia om at sælge deres Blackwell-chip, men hvor den var kraftigt nedgraderet i forhold til dens performance, når de ellers sælger dem i Amerika, helt ned til 50%. Og det er det, vi ser her, at de faktisk vil lave en, der er en single-die-version af deres flagship GPU. Så altså en, der har cirka det halve af den kraft, som den har. Om det også bliver en 15% deal til USA, er det salg, de laver til Kina, det er der ikke rigtig nogen, der ved endnu. Men det kan i hvert fald skabe en potentielt endnu større vækst i Kina i forhold til deres salg, fordi de nu leverer en endnu bedre chip. Og Kina, de er meget hungrende efter de her chips. Så det kan være, at vi ser det. Udover det, så bliver der hele tiden også hævet price targets på Nvidia. Vi ser 3 forskellige her, som hæver til 220. Bank of America, vi ser, at TD Cowen, de raiser til 235. Fra 180, mener jeg. Piper Sandler, de hæver det også fra 180 til 225. Og Morgan Stanley hæver det til 200. Der er altså bred konsensus om, at Nvidia, de gerne skulle beat estimates her. Folk, de er altså positive i forhold til Nvidias forventninger, og hæver derfor deres price target på den aktie her. Det vi også ser, det er, at Big Tech, de bruger flere penge end ventet, som jeg sagde tidligere. Sidste år, der brugte de 222 milliarder dollars. I år, der var det ventet tidligere i år, at de skulle bruge 325 milliarder dollars, men de bruger faktisk, hvad deres nye guidance er her efter deres earnings og deres regnskaber, bruger helt op mod 364 milliarder dollars. Det er altså en stigning på 64% i forhold til sidste år. Vil de bruge flere penge på at investere i AI? Det er en fuldstændig vanvittig udvikling, og som Nvidia helt klart vil drage fordel af. Og det jeg bare vil slutte af med at sige her, det er, jeg er stadigvæk meget positiv for Nvidia, også selvom der er mange, der siger, at nu har den ligesom lavet det run, den skulle, og derfor ikke kan stige meget mere. Men når man ser på de her Wall Street analysts, der bliver ved med at hæve deres price target, og når man ser på alle de her regnskaber fra de andre store big tech virksomheder, der bliver ved med at beat earnings, og når man ser på, at de bliver ved med at hæve deres capex til AI, så kan jeg altså ikke være andet end positiv mod Nvidia. Folk sagde også, at den havde ramt 130. Nu stiger den nok ikke meget mere, fordi nu har den ramt så høje niveauer, og den er alligevel den største virksomhed i hele verden. Der var den på omkring, var det 3,2-3,5 milliarder dollars hver i markedsværdi. Nu er den altså helt over 4,3 milliarder trillioner dollars. Beklager. Det er altså ikke en virksomhed, der har tænkt sig at slow down lige i forløbet. Det er også det, vi ser med deres growth. De forventede at gro 50%. Jeg tror helt klart på, at Nvidias aktie stadigvæk har rum til at gå. Og
er slet ikke nervøs for, om vi skal komme til at beat earnings. Så lad os være spændt på den 27. august, og lad os se, om ikke nok de kan slå earnings, eller deres estimater. Med det sagt, så håber jeg, at den her video den var brugbar. I fik lidt ud af den, og måske ikke er så bange for, om der er en AI-boble mere, med alt det, de har fremlagt. Og så tænker jeg bare, at I må have en fantastisk dag.